Jeg har startet den her. Ja, pauser også bare så lige. Der er ikke pause. Du trykker på den røde, og lige nu er det optaget. Ja. Det er bare, hvis der er nogen, der kommer til at røre ved den eller noget, så den flytter sig, så ved du bare, den skal bare stå der. Den optager nu, eller hvad? Ja, den optager nu, ja. Og når du er færdig med at optage, så trykker du bare på den røde. Hvem er det? Jeg ved ikke, hvem er. Vigis mors hvad? Fætter. Mors fætter? Ja, mors fætter, den står på stavlen, den står sådan. Det er mors fætter, der står på stavlen. Måske ham der med fætter? Måske ham der. Hvad hedder han? Det ligner også noget her. Jeg er træner. Prøv at chat billeder af ham og få selv det. Jo, vi har. Hvad, jeg har i bilen cola. Vi skal have cola for noget der. Er du blevet fikset? Ja. Ja. Er der noget på dig? Jeg vil ikke gerne. Første omgang. Den anden vej rundt. Så er det flot, Akin. Glæd dig, Isabella. Isabella, glæd dig. Sådan. Ja. Sådan lille, men... Alligevel så bred. Ja, det er meget hisig. Det er flot. Okay.
Ja, bliv ved, bliv ved. Ja.
Det var fat med... Det var godt kæmpe. Jamen nej, kæmpe dutter. Er det bare den røde snap? Ja, kig bare den røde. Det man kan sige.